starten. Her ser vi så amerikaneren Natasha Kelly. Hun afløser Chelsea Memel, den amerikanske pige, som altså døjer med en skulderskade, og nu har meldt afbud til 3 finaler her i Aarhus. Det kan flot ud her med en dobbeltstrakt salto. Og holder altså hoften strakt hele vejen rundt. Skal videre med en dobbelt twist. Virkelig en pige, der kan springe her. Det er meget vigtigt, at de er meget præcise i deres landinger, både i de gymnastiske spring og altså også i de akrobatiske spring. Specielt sporene skal altså være helt rundt i drejningen, ellers får de altså store fradrag. Der var whip back, flik, 2,5 skrue. Svær serie. Og slutter altså her igen af med en double-pikeret, som de tidligere gymnaster.